Og start nummer 17, Malene Apache, bedes holde sig klar. Den vil også i dag. Foregående rytter havde 28 fejl, hvor 8 af dem var i tid. I tiden 102,34. Kom nu, kom nu. Nu glor den. Det er noget bedre i dag end Ulla. Man kan også se, at han har sprunget et par gange. Ja. Nå, så må vi selv have gået en lille klasse i morgen. Ja, det er den nødt til, når den laver sådan noget. Ja. Skal den nemlig ikke. Ej, det er så fint i dag. Det er helt vildt. Kom så.